Og så er vi kommet til årets techno-tramper. Og det er en der godt kan lide at trampe rigtig hurtigt i gulvet, når hun hører techno. Det er afslutter for mig. Og de nominerede er Christian, Glenn, Sandra, Schuster og André. Og hvem må det kan være? Det er Sandra. Your face in my face tonight. Ja, hej. Jeg ved godt, at jeg ikke lige regnede med, men jeg er da glad for dem, der har stemt på mig, og jeg vil da gerne sige tak til min kæreste med Luxembourg, som egentlig har givet mig alle de der mus, og ja, før der tænkte jeg også bare, hvad er det for noget, men tak til jer alle sammen, dem der har stemt for mig.